Hej og velkommen til Kreavit. Rigtig hyggeligt, at du har lyst til at følge med. I dag der skal du møde Naja Blossom. Naja Blossom hun er lavet med den nye pakke Grønt er skønt, men hun bor i et hus, der passer til småt og godt. For jeg har siddet og kigget lidt på den nye pakke her, og jeg synes bare, der er mega mange gode ting, som jeg glæder mig til at spille med. Men det tog mig næsten en time at lave Naja. Sådan er det med mig, når jeg skal lave nye simmer og se alt det nye tøj og alt det nye accessories og sådan noget. Jeg kan slet ikke lade være med at klikke ind på det hele, så det tog mig rigtig, rigtig lang tid. Det betyder også, at klokken på nuværende tidspunkt er 2:30 om natten, og jeg har siddet og fået kigget lidt på de forskellige ting sammen med min søn, og det har bare været rigtig, rigtig hyggeligt. Men nu vil jeg også godt i gang med at spille en lille bitte smule. Så det her, det er altså Naja Blossom, som I skal møde i denne her lille serie. Jeg tænker, at hun som udgangspunkt har levet et liv sådan helt normalt. Hun har levet småt, og hun har levet godt, men hun har haft rigtig, rigtig mange materialistiske ting omkring sig. Og at vi lige så stille og roligt skal se, om vi kan få hendes sted til at blive et sted, der bliver grønnere og bedre for miljøet. Og det skal vi jo blandt andet ved at kigge på de her ting, hun har nede i forbindelse med sin simologi. Alt det her med afstemninger i forhold til, hvordan miljøet osv. skal se ud. Hun er ung voksen, så meget ved vi da om hende på nuværende tidspunkt, og I må egentlig også godt vide lidt om, hvad hun er for et menneske. Jeg har givet hende en del af de her traits, eller de her egenskaber, som man kan have i den nye pakke her. Det vil sige, at hun er en genbrugsdiscipel, hun er en skaber, hun er friganer, og hun er en grubler. Grubleren, den får hun af at være denne her skaber, så vidt jeg husker. Så det er sådan de egenskaber, hun har. Jeg vil også godt vise jer lidt rundt i huset, som hun bor i. Det er som sagt lavet med pakken småt og godt, og der er faktisk en lille sjov historie bag det her hus, som jeg måske kan fortælle, mens jeg viser jer rundt. Jeg håber, at Naja hun har lyst til sådan mest af alt at stå derude. Det er det her lille hus, det drejer sig om. Med lidt udendørsarealer og så videre. Og der er fine haveområder. Jeg har faktisk lavet huset til en af mine klasser på et tidspunkt, fordi at de skulle lave en opgave i engelsk, hvor de skulle bygge et hus i et spil, som de kunne lide at spille. Det kunne for eksempel være Sims 4, men det kunne også have været Minecraft eller Bloxbury og alle de der spil, som de unge mennesker nu spiller. Og så byggede jeg altså det her hus for at vise dem opgaven. Jeg tænker, at jeg lige vil vise jer lidt rundt i huset. Der ligger lidt tøj og sådan noget, flyder på gulvet. Og fordi det bare var sådan et relativt hurtigt hus, jeg byggede til min klasse, så har jeg heller ikke sådan fået alting placeret perfekt. I kan se, at her er nogle krukker, der flyver lidt op i luften og sådan nogle ting. Men I har altså et lille køkken her. Vi har en lille dagligstue-ting med lidt planter og sådan nogle ting. Der er sådan lige et lille sædehjørne, hvor man kan sidde og læse en god bog. Vi har et lille badeværelse. Men så er der vores lille fjernsynsområde her. Og på det her tidspunkt, der skulle man selvfølgelig have slået ud sengen. Og jeg tænker, at den kan jo godt være gået i stykker. Og det kan jo godt være noget af det, der motiverer Naja til, at hun skal have lavet nogle genbrugsting og sådan noget. Så projektet i denne her lille miniserie, det er altså, at vi skal have Naja til at få sit hjem til at blive grønnere. Og så må vi jo se undervejs, hvad vi kan gøre for det, og hvad vi kan gøre for nabolaget osv. Hun har ikke ret mange penge lige nu. Det har jeg sørget for, at hun ikke havde. Til gengæld så har hun et fint lille terrasseområde med nogle borde og nogle stole. Hun har nogle plantekasser med lidt forskellige planter i. Jeg kan faktisk ikke huske, hun har noget vredesurt og sådan nogle forskellige ting. Og der er lidt buske og sådan forskelligt rundt omkring. Lidt blomsterplanter og sådan noget. Jeg tænker, at vi lige så stille og roligt også skal have skiftet ud med nogle af de ting, der er i denne her pakke. Men i første omgang, så skal I have Nayas baggrundshistorie og vide, hvad det er, hun egentlig kommer fra. Noget af det første, vi lige skal gøre, det er at sende denne her nabo hjem. Det er altså en af de rigtig fine ting, der er kommet med den nye update, synes jeg, at man kan gøre det uden sådan at fornærme nogen. Så det skal vi selvfølgelig have gjort, at sende ham hjem. Nayas historie er den, at hun er vokset op hos et hold velhavende forældre, som
har haft gode uddannelser, har haft gode jobs. Hun har aldrig manglet noget sådan rent materielt, der hun fået det, hun havde brug for. Og udadtil, der har det set ud som om, at denne her kernefamilie klarede sig rigtig godt. Naja var enebarn og havde ikke nogen søskende, og det, der manglede i hendes hjem, det var kærlighed og omsorg. Der var sjældent nogen, der var sammen med hende. Oftest kom hun hjem til et stort hus, hvor hun var meget alene. Det eneste, Naja sådan havde, som fik hendes tilværelse til at blomstre en lille bitte smule op, det var, at hun havde en mormor, som boede i et lille hus langt væk fra, hvor Naja selv boede. Hun kan huske nogle enkelte ferier, hun har været hos denne her mormor, og så havde de tit nogle meget, meget lange telefonsamtaler sammen. Da mormoren døde, og familien ligesom stod med det her dødsbo efter mormoren, som Naja på daværende tidspunkt ikke havde set i en lang årrække, fordi moren, altså Nayas mor og mormoren, var blevet uvenner med hinanden. Da mormoren dør, jamen så kommer det jo så på tale, at de skal have solgt det her bo, som er det her dødsbo. Men Naja, hun beslutter sig for, at hun gerne vil have det, og forældrene, de giver hende lov til det. Kort tid efter, at det er blevet besluttet, at Naja skal overtage det her hus, og det er faldet på plads sådan rent juridisk, så tager hendes forældre på en rejse. Det er der sådan set ikke noget nyt i. De rejser tit til mange forskellige steder i verden, og det er egentlig også blevet normalen, at Naja, hun ikke rejser med. Men alt papirarbejdet og så videre er altså kommet på plads, og alle underskrifterne er kommet på plads. Der sker så det på den her rejse, at forældrene er et sted, hvor de bliver udsat for et terrorangreb. Begge hendes forældre, de omkommer i det her terrorangreb, og det betyder også, at efterfølgende er det svært at få styr på alle de forskellige formelle ting, fordi der er bare mange ting, som gør det rigtig, rigtig svært ved, at de er omkommet. Det er egentlig ikke sådan, at Naja har den store sorg over sine forældre som sådan, men hun savnede muligvis det her med at have noget netværk og have nogen, som hun kan kalde sine egne. Det betyder også, at den livline, hun altid har haft i forhold til aldrig at have manglet noget rent økonomisk, jamen den er blevet kappet nu. Det, hun har med sikkerhed lige nu, det er det her hus, som hun har arvet af mormoren, som alle papirerne var i orden på. Så det er hendes, det har ikke noget med forældrenes, det har ikke noget med forældrenes situation at gøre. Der er rigtig mange dyr omkring det her sted, hvor Naja hun bor, og det har hun lagt mærke til her i de sidste par dage. Og hun går sådan lidt og tænker på, om hun måske i virkeligheden burde at tage nogle af de her dyr til sig. Det er ikke noget, hun sådan har besluttet endnu, men det kan I måske være med til at bestemme. I og med, at Naja ikke rigtig kan få flere penge af sine forældre, så er hun også nødt til at se de ting, der er i huset, som hendes eneste likvider, altså det eneste, hun ejer. Og hun skal jo på en eller anden måde få sin økonomi til at hænge sammen. Hun har studeret og taget uddannelser, men hun har aldrig nogensinde prøvet at skulle klare sig selv. Selvom Naja ikke som udgangspunkt savner sine forældre, fordi de aldrig rigtig har haft et forhold til hinanden, så har det selvfølgelig alligevel krævet noget af hende at ligesom komme igennem denne her periode med forældrenes død. Og det betyder også, at hun ikke har fået lært nogen naboer eller noget andet at kende på det her sted. De eneste, hun sådan har snakket med, det er altså de her dyr, som er rundt omkring husstanden. Og noget af det, som hun selvfølgelig skal til at arbejde på, det er at få lært nogen at kende i det her nabolag og ligesom få deltaget aktivt ind i det. Jeg håber rigtig meget, at I har lyst til at følge med her hen over de næste par dage i forhold til, hvad der kommer til at ske med Naja. For jeg tænker egentlig, at det bliver min måde at sådan komme ind i den nye pakke på. Eftersom klokken den er 3 om natten på nuværende tidspunkt, så vil jeg egentlig ikke sige ret meget mere om, hvad det er, der kommer til at ske. Jeg håber ikke, at I er alt for skuffet over, at jeg tager sådan et småt og godt hus ind og putter ind i den her serie som udgangspunkt. Jeg synes altid, at det der med at få bygget noget, det er desværre. Jeg kan jo godt lægge det her hus op på galleriet, hvis der er nogen, der tænker, at de kunne have glæde af det. Hvis I har idéer til, hvad vi skal udsætte Naja for, så er I velkommen til at skrive kommentarer under den her video. Jeg håber, at vi ses i løbet af de næste dage. Hej hej.